Bestemmelse af ligevægtskonstant. Formålet med dette forsøg er at bestemme ligevægtskonstanten for følgende ligevægt: sølvklorid i fast form og ammoniak opløst i vand. AgNH3 2+ i vandopløsning og Cl- i vandopløsning. Fremgangsmåde. Vi begynder med at afmåle 10 ml 0,05 molær kaliumklorid med en fuldpipette og overfører derefter væsken til en 100 ml konisk kolbe. Fra en berettet med 1 molær ammoniak tilsætter vi 10 ml kaliumklorid. Fra en anden berettet med 0,1 molær sølvnitrat tildryppes sølvnitratet indtil opløsningen netop bliver svagt uklart. Forsøget skal derefter gentages med 20 og 30 ml kaliumklorid. Beregningerne. For at starte med beregningerne skal vi finde det samlede antal klorioner ved hjælp af formlen C lig med N over store V. Og den skal vi så skrive om, så vi får stofmængden N lig med store C gange store V. N det er stofmængden i mol, C det er koncentrationen i mol divideret med liter, og V er volumen i liter. For at finde stofmængden af kaliumklorid tager vi molen, som er 0,05 molær, og ganger den med 0,01 liter, og som giver 0,0005 mol til Cl-. Og i de forskellige målinger, hvor vi har brugt forskellige milliliter af kaliumklorid, har vi udregnet sådan. Vi har taget det i mol, som var 0,0005. I de tre beregninger for 10 ml, 20 ml og 30 ml har vi fået tre resultater. For 10 ml har vi fået 0,018155. For 20 ml har vi fået 0,028743. Og for 30 ml har vi fået 0,0341296. Og enheden på det er molær. Eller enheden, det er i molær. Resultaterne har vi sat op i skemaet, fordi vi skal bruge dem til en senere beregning af ligevægtskonstanten for 20 grader. Da vi stoppede vores titrering, når det blev grumset, går vi ud fra, at altid er blevet brugt i AgNH3 2+. Vi skal derfor lave beregningen af stofmængden for sølvnitrat, AgNO3. Og det gør man ved at sige 0,100 molær gange volumen af sølvnitrat, som vi brugte, og det giver 0,0074 mol, og det skal vi så sige 0,0074 mol divideret med 0,02754, som var mængden eller volumen af det sølvnitrat, som vi brugte, og som giver 0,02738. Det har vi så også gjort med de andre, hvilket har givet, hvor det var med 20 ml, har det givet 0,000479, og med 3 eller 30 ml har det givet 0,08987. Disse resultater skal vi også bruge i beregningen til at finde ud af ligevægtskonstanten ved 20 grader. Vi skal nu gøre det samme, som vi gjorde med kaliumklorid og sølvnitrat, og gøre det med ammoniak. Vi skal sige 0,01 minus 0,000754 og gange det med 2, fordi at noget af vores ammoniak er blevet brugt til vores sølvnitrat. Så skal vi minuse med vores tidligere stofmængden for AgNH3 2+, og vi skal gange det med 2, da vi kan se, at der bliver brugt 2 NH3 per sølvnitrat. Da vi har ganget vores sølvnitratvolumen med 2, gav det 0,08492 mol. Og for at finde koncentrationen skal vi sige 0,00849 molær over 0,0754. Det gav 0,30851489 mol. Og det har vi også gjort med for 20 ml og 30 ml.
Nu har vi alle de tal, som vi skal bruge for at regne ligevægtskonstanten for 20 grader, for 10 ml, 20 ml og 30 ml. Det har vi gjort hernede. Og det skal lige siges, at der er ikke, det hedder ikke KCR, det giver bare tallet. Og vi bruger den her formel, der står heroppe, til at regne det ud. Vi sætter vores tal ind fra vores resultater heroppe, alle de her resultater, og sætter dem ind i formlen og får de her værdier. Fejlkilder. En af de store fejlkilder er undertitrering og overtitrering. Det betyder, at hvis man stopper sin tildrypning af sølvnitrat, da det er blevet uklart, kan man væsken godt blive klar igen efter et par minutter. Så har man undertitreret. Det gjorde vi i vores gruppe. Upræcis afmåling med mikropipetter. Det kan have haft en bivirkning, da vi præcis skulle have 10, 20 og 30 ml kaliumklorid. Hvis vi har målt for eksempel 10,5, kan det betyde en hel del. Temperaturen har nok ændret sig 3-4 grader, mens vi har lavet forsøget. Derfor har temperaturen påvirket resultatet. Altså vi har fået en anden KC-værdi. Diskussion. Vi kan ikke regne med, at vores resultater er præcise, da der er så mange fejlkilder. Hvis vi tager udgangspunkt i 10 ml opløsningen, kan vi se, at de andre grupper har tildryppet mere sølvnitrat i deres opløsning, end vi har i vores opløsning. Om det så er forkert, finder vi nok aldrig ud af. Igen på grund af alle de fejlkilder, alle grupper har. Der begynder også at tegne sig et mønster. Alle grupper tildrypper mindre og mindre sølvnitrat, jo mere calciumklorid der er i opløsningen. Hvis vi så tager udgangspunkt i 40 grader forsøget, er det lidt anderledes. Der har vi hældt mindre sølvnitrat i 20 ml opløsning end i 30 ml opløsning. Men det har de andre grupper ikke, så det er nok vores gruppe, der er lidt galt på den. Men så ser vi på 30 grader forsøget, og det er ligesom så ser vi på 60 grader forsøget, og det er ligesom 20 grader forsøget. Mere kaliumklorid og mindre sølvnitrat. Konklusion. Selvom vi havde mange fejlkilder, fik vi stadig noget ud af forsøget. Vi kunne finde ligevægtskonstanten, og vi fandt ud af, at ligevægtskonstanten varierer ved forskellige temperaturer. Vi fandt også ud af, at jo mere kaliumklorid vi havde opløsning, jo mindre sølvnitrat skulle vi bruge til at titrere, hvilket overraskede vores gruppe.